Hej med jer! Ved I hvad? Nu er der så ikke særlig lang tid til, at vi skal til Kazoo Festival. Og til Kazoo Festival, der laver Onkel Rej her et børnerave. Hold op, børnerave. Hvad nu det for noget? Det er simpelthen en dansefest for børn og deres voksne. Og det her, det er danserække. Goddag. Goddag dog. Danserække, det er noget med, at du har lavet nogle bevægelser, børnene lige kan øve sig på, inden de skal til fest. Det er fuldstændig rigtigt, Onkel Rej. Så først så løber vi den ene vej. Nå. Kom, vi løber som om, der er nogen, der er efter os. Og lige pludselig vender vi om. Så skal vi nemlig den anden vej. Og så er der nogen, der skyder efter os. Så vi ser den ene arm op, den anden arm op, og whoop. Ej, det ser godt ud, Onkel Rej. Den ene arm op, og den anden arm op, og så ser vi lige whoop. Yep. Ej, det skal vi næsten prøve med noget musik til. Skal vi ikke prøve god det? God idé. Yep. Så tænder vi musikken. Kom så, så løber vi. Den anden vej, kom. Ej, du klarer det så godt. Så er det som om, der er nogen, der skyder. Så den ene arm op, den anden arm. Og rundt her. Det er altså ikke særlig svært, det her. Det tror jeg altså, børnene godt kan finde ud af. Men derfor kan man jo godt øve sig alligevel, inden man skal til fest. Ses vi? Det gør vi nok. Det tænker